Tænkte, jeg kan ikke engang komme til at slette alle de videoer, hvor jeg stikker mit ansigt lige op i kameraet og ikke lige frem gør særlig meget for, i hvert fald lidt mindst, det var at se pæn, lidt pænere ud, end i hvert fald på den vinkel på det tidspunkt, og i virkeligheden. Så, oh nej, det er fordi, nogle gange så, sådan, vi er nogen, der har det her meget magtpåliggende budskab, og ikke har pengene og teknikkerne til at, lige at gøre det lidt mere professionelt og pænt. Nu skal jeg bare lige sige det her, og så bliver det måske delt, og måske bliver det ikke, og du har ikke tænkt dig ordentligt om, og sådan noget. Der er jo masser af mennesker, der ikke har de her midler, man siger noget alligevel. Og så er det, hvor går grænsen mellem, det her, er det her en kunstkanal, eller er det bare dig, der snakker, eller hvad, og sådan noget. Nej, det er ikke, når jeg skal tjene penge på, det er ikke, når jeg skal leve af. Og det er sådan ligesom real life, du går ud fra en dør, ikke? I dag har du gjort noget ud af det, og sådan noget, og nogle gange har du ikke, og så snakker du lidt med folk. Det er meget autentisk, og så sådan en gang, okay, hvad de tænker, så kan de sige det videre. Og i gamle dage, så var det så mundtligt traderet, det er absolut ikke mere. Det er jo så det farlige i det. Eller hvornår begynder det at blive udvandet? Hvornår er det næsten, som var det mundtligt sorteret, fordi at det er så, at grænserne mellem det virtuelle og det offline, det er så udvisket nu, så det snart kan være lige meget, tænker man. Åh, hold da op, altså de kan da ikke sortere i noget som helst i hele verden, vel? Så er grænsen næsten brudt, ikke? Jeg kan huske, det er mange, mange år siden med Facebook for eksempel, der sagde det også en del veninder, der sagde, at der går ikke ret mange år, så gennem 5 lyd, så kender vi alle sammen hinanden, ikke? Og det er så heller ikke vildt hyggeligt alt sammen, vel? Ved hensyn til en kvindes værdi også, at det var, og det er dig der, du er fuld af løgn, du ser da ikke sådan ud i virkeligheden, afsløret, du troede jo, du var, åh nej, ikke sådan, ej, og sådan var det heller ikke, vel, men det, der var på et tidspunkt inde på Strøget, og det var en kendt skuespiller, der havde lavet et, bare sådan et event omkring, at kvinder havde stillet sig op i et butiksvindue, og med pris på. Altså simpelthen sådan, okay, det er, hvad jeg koster, og det er, hvad jeg har vurderet at være værd til, ikke? Og der er jo nogen, der tænker, nej, jeg skal ikke spørge dig. Det vil være, jeg, altså, uanset om det heartbreak, eller bliver det her ikke heartbreak. Jamen, det kan du jo ikke tage dig af. Du ved, du kender selv din værdi, ikke? Jamen, det er godt med dig. Du er virkelig confidence. Er det så det, der i sig selv driver værket? Altså, så skal det nok gå alt sammen. Nej. Og sådan tænker jeg, er det styret af penge så? Det er styret af penge. Nej, men så okay, hvor mange penge har du til at gøre noget? Ud af dig selv, hvor mange penge har du til at lyve? Hvor mange penge kan du købe dig til rettighed? Og så der ikke. Fordi vi kan jo alle sammen efterhånden godt se. Jeg skal ikke vurdere, hvem der er smuk og ej, og sig selv og så videre, der er gode og dårlige dage. Det er jo ikke til at holde ud at høre på, for at sige rent ud. Men så, vi kan jo alle sammen godt få øje på, at der er mennesker rundt omkring i verden, som måske for nu at være helt ærlig, uanset smag og behag og monogami, og vi har været sammen i 40 år, kan se, at der er en person, der nok ærligt talt er meget fysisk attraktiv, og i forhold til måske en selv, og jeg sidder her og har alt, hvad jeg kan, hjertet kan begære, og jeg har masser af penge og sådan noget. Helt ærligt. Og så begynder man at udskamme, at specielt at rige mennesker skulle være grimme, fordi at de har bare taget det hele fra folk og sådan noget. Så kan man bare ikke stille det op, men og de har stillet værdien omkring det der med, okay, så er vi over i den her igen med coaching, sådan, hvorfor lader du dig behandle på den måde? Hvorfor finder du dig i det der, ikke? Og det sætter næsten en endnu lavere, fordi okay, jeg kender ikke min egen værdi, og paradokset ligger sig i, at jeg så åbenbart low value, fordi at jeg ikke kender min egen værdi. Og så siger vi, at det er mig selv, der fastsætter, hvornår jeg sætter grænser, hvem jeg er, hvem der skal vurdere, hvad jeg er værd og sådan noget. Er det mig i virkeligheden, der sætter prisen? Går jeg ud og sætter min egen pris for verden og agerer derudfra? Og så får det liv ud fra den pris, jeg selv har sat på mig selv. For det tror jeg ikke på. Jeg tror at desværre, at det er, så lyder det sådan meget revolutionerende, når jeg siger, prisen i sig selv, at det er, at man overhovedet sætter pris på folk, og skala er sådan noget, i sig selv ødelægger alting og er undertrykkende. Men problemet også med coaching og psykologi nu, også på internettet, det er, at man laver sådan en illusion omkring, at det er dig selv, der bestemmer din værdi, og så bliver du behandlet derudfra. Og så er der jo også nogle ting med, hvordan du ser ud osv. Og det er nok ikke helt rigtigt. Og der savner jeg simpelthen nogle sandheder, der kommer frem. Både, altså, ikke fordi, at man som privatperson skal sidde helt almindelig menig menneske i en kæmpe stor verden, ikke? Hvor man ikke ved, hvem der er hvem, og der så er der internet. Det jeg efterlyser, det er nogle sandheder omkring, nej, at det er en illusion. Du kan ikke bare selv fastsætte din pris, og så få det liv, du forventer, ud fra den pris, du har sat dig. Hvis du bare tror på dig selv, skal det nok gå.
Jeg siger det ikke for at sabotere alt form for selvudvikling og selvtillid og sådan noget. Jeg siger det, fordi du kan godt have alt det der, og så blive behandlet dårligt. Du kan også mangle det, og blive behandlet godt. Og du kan også godt være noget værd at sætte dig selv som værdi, og også få et godt liv og sådan noget. Det er for enkelt. Og det er et problem, det der med, at du bliver opdraget til, at hvis du bare har den her konfidens, så skal det nok gå, for jeg tror ikke på det. Hverken på den ene eller den anden måde. Og det er det, der gør en ked af det at trætte. Og blandt andet at se pick-up artist, og det er din profil, og det er præcis sådan noget, der gør en rigtig, rigtig dårligt tilpas.